Jeg har fået den chance at tolke dette billede. Og hvorfor fascinerer det mig så sådan? Det gør det, fordi der er så meget sørgmodighed i det, og man normalt ikke forbinder sørgmodigheden med foråret. Det her billede er et meget stille billede, og pigen er en meget stille pige. I folketroen siger man, at foråret er at bære døden ud. Og i en vis forstand bærer hun præg af, at døden bliver båret ud. Der er også mange dødssymbolikker i en vis forstand i det billede. Der er stærene, der er de mørke violer. Landskabet er koldt. Græsset, som hendes fødder hviler i, er heller ikke spiret endnu. Vi er i slutningen af marts eller begyndelsen af april. Hvad udtrykker denne unge pige? Først tror jeg, man skal sige, eller sådan oplever jeg det, at det er et fremragende billede af et ung menneske i en spirende pubertet. Der er fremmed over for sig selv, men også fremmed over for den verden, som hun er dukket op i. I en vis forstand er det en pige af folket, der sidder her. Men det er også en pige af folket, der er kommet til en verden, som hun skal genfortrylle, og som hun på en vis forstand måske føler sig dybt sørgmodig ved. Hun kan ikke gøre nok for den. Paulus berømte udsagn, at udnærer ikke personansættelse eller ser ikke forskel på mennesker, gælder jo ikke i vores verden. Og foråret vil starte et sommer, hvor der vil være forskel på mennesker, og vinteren vil bekræfte. Så i virkeligheden spiller hun et spil, som hun ikke har lyst til at spille. Jeg synes, det er et meget, meget smukt billede, også fordi det afbilder det danske sind, men også fordi det på en meget subtil måde afbilder en social realitet, som slet ikke findes i de andre berømte forårsbilleder, som den vestlige kunsthistorie har bygget på.